Kom danske folk, tørkle væk fra øjnene. Den rettighed, der giver os frihed, er væk, som en hægte bliver knippet, som en pige bliver knippet. Det gør, at vi må holde øjet åbent. Når du tager et valg, så tænk dig om. Nytter ingen pusten, ingen blæsten, når bedstemor dør. Har jeg truffet dig? Hvorfor det vil jeg ikke? Du har en mærkelig ise, fucking fise. Bra. Får du penge, fuck SU. Har gjort det længe, det er glemt nu. Fuck industrien og vær kendt nu. Gør det til gang og ghettoen. Stadig glad plan, hvorfor skulle jeg være andet? Og det vil jeg være til det dag jeg bliver knaldet. De andre de jeg ser, det sjæl, det er forbandet. Det er derfor jeg kun holder mig til min sandhed. Robin Hood, millimentally. Mentally, mimili. Derudaf. Du er ikke Tupac. Ja. Jeg siger, velkommen til 2015, hvor folk de vælger det slem, hvor folk de sælger nat og dag, hvor unge piger de er til salg. Velkommen til. Ja, velkommen til. Robin Hood mentally. Fuck politi og fuck regering. Hurtigt på med maskering. Det er bare hurtigt en opdatering, der kommer fra Abdullahi. For jeg prøver at ramme penge ligesom Escobar. Du ved, jeg har den der hele vej, ikke? Jo. Ja. Har du lagt for meget til dit næsebord? Har du lagt for meget til dit næsebord? Sparker dørene med Kalashnikov. Ja.